Tekla Gribels opera Kong Roars Skjalde. Ja, og det og meget mere kan I høre til en foredragskoncert på Nordfalster i Koncerthuset kl. 15 på søndag. En komponist, som virkelig fortjener at blive hørt. Hun er en fantastisk sangkomponist. Har virkelig opera i blodet, kan man mærke, og en fantastisk evne til at illustrere følelser og lave tonmalerier. Kom og hør et flot program på søndag. Det bliver nice. Hej.